Vi har en sætning, hvor vi skal lade k være en konstant. Og hvis store f af x er en stamfunktion til lille f af x, kan hver anden stamfunktion store f1 af x til lille f af x skrives som store f1 af x og lige med store f af x plus k. Det vi ved, det er, at et mærke af x er det samme som lille f af x, og vi ved også, at f1 mærke af x er det samme som lille f af x igen. Og det ved vi netop fordi, at store f af x er en stamfunktion til lille f af x, og store f1 af x er en stamfunktion til lille f af x. Det vil altså sige, at vi kan sætte f mærke af x lige med f1 mærke af x, da de begge to giver lille f af x. Derfor ved vi også, at de kan være lige hinanden. Og det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan trække dem fra hinanden. Så jeg siger, jeg gør det som en ligning og rykker det over på den ene side. Og siger f1 mærke af x minus f mærke af x er lige 0, fordi vi ikke har mere stående på den anden side, da jeg trækker det andet fra. Og så siger vi, at da vi differentierer i begge led, så kan vi sætte det inden for en parentes. Så vi siger f1 af x minus f af x, parentes slut, differentieret. Og når vi så differentierer det her, så kan vi med vores differentiationsregneregler vide, at vi skal bruge den konstante differentiationsregneregel. Og derfor, når det giver 0, så ved vi, at det er en konstant for vores regneregler. Så det vil give f1 af x minus f af x er lige med k, så derfor er vores sætning bevist. Vi har sætning 2, som også er bevist, og den hedder, at store f og g er stamfunktioner til lille f, som er det samme som store f er lige med store g plus k, hvor k er konstant. To stamfunktioner afhører altså kun fra hinanden med en konstant. Beviset det siger på grund af antagelsen, at store f mærke af x er lige med lille f af x, og store g mærke af x er lige med lille f af x. Antagelsen heroppe sætter vi dem lige hinanden, fordi de begge to giver lille f af x. Så vi siger, at store f mærke af x er lige med store g mærke af x. Så løser vi det som en ligning og samler de begge to på en side og trækker dem fra hinanden. Så det kommer til at stå f mærke af x minus store g mærke af x er lige med 0. Så skal vi differentiere f og g, og så kommer det til at hedde parentes f mærke af x, bare f af x, minus g af x, parentes slut, i mærke er lige med 0. Og så når den allerede er 0 herovre på den her side, så må det betyde, at konstanten, eller funktionen til konstanten, funktionen er konstant. Så der kommer til at stå f af x er lige med g af x plus k. Her har vi et bevis for regnereglen om konstant i ubestemte skala. Og vores sætning, den har vi her, og det er et ubestemt skala, vi har her. Og vi skal se på den regneregel, der siger, at hvis man skal finde sådan et af en funktion gange en konstant, så kan man bare sætte konstanten uden for integraltegnet, og så finder man stamfunktionen til vores funktion. Og det gør man ved at sige, vi har beviser, der hedder, vi differentierer, så vi siger parentes konstant
vores ubestemte integral på. Og det sætter vi i parentes det hele og differentierer her. Det sætter vi så lige med konstanten foran. Ja. Og det er fordi, når man differentierer en konstant gange en funktion, så skal man sætte konstanten foran. Så har vi vores integral. Og det differentieret bliver k gange f(x), og vi har bevist vores sætning. Figuren for grafen viser en funktion, og funktionen er f af x kolon lige med minus 3 gange x i anden plus 6 gange x. Så trykker vi enter, og så siger den udført. Og så skal vi bestemme arealet af det markerede område, og det gør vi ved at sige store f af x er lige med lille sf i x kolon lige med integraltegn f af x dx er lige med. Og så plotter vi vores funktion ind i en matematikboks og siger integraltegning kolon minus 3 gange x i anden plus 6 gange x dx er lige med. Og herefter siger vi minus 3 gange en tredjedel x i tredje plus 6 gange en halv x i anden er lige med. Og det er så minus 3 i tredjedel i tredje plus 3x i anden. Og herefter så skulle vi bestemme arealet, og det gjorde vi ved at sige areal f af 2 minus f af 0 er lige med minus 2 i tredje plus 3 gange 2 i anden er lige med minus 8 plus 12, og det gav os resultatet 4. Og så plottede vi det ind på vores graf herovre, som man kan se her. Og til sidst der tjekkede vi det ved at putte det ind i en matematikboks og regne det ud med integraltegnet her. Og det gav os 4.